Skub frem og træk tilbage. Her er den lille skov, som alle vil have. Gå ikke glip af den. Fremstillet af blåsort manganstål. Perfekt til at luge og rykke ukrudt op med rode. Uanset om det er en enkelt ukrudtsplante eller et helt område, kan alt nemt fjernes. Foråret er her, og det er super praktisk at tage den med i skoven for at grave vilde grøntsager op. Alle burde have en. Sidste forår blev denne morfars ukrudtsfjerner revet væk. Alle ville have den. Nu er den endelig tilbage til foråret. Ikke så mærkeligt, for den gør det nemt at fjerne selv det mest stedige ukrudt i haven. Ingen bøjet rygge, ondt i lænden eller beskidte hænder. Og foråret starter stærkt med et kæmpe tilbud. Tjek den ud, link nedenfor. There's a reason it's been selling out. This weeder can easily pull out those stubborn weeds in your backyard. No more bending over, hurting your back, or getting your hands dirty. You just place it over the center of the weed you want to pull, tilt it slightly, and with a snap, the entire weed and its roots come right out. Now that spring is here, the weeds are popping up like crazy, so now's the perfect time to get one.